og velkommen til den her Prime video. Vi starter med at smage dem alle, og så bagefter så prøver vi på at blande dem alle sammen. Online. Vi åbner lige, og det bliver mini klat. Så er der cirka lige meget. 5. Jeg giver den 5 også. Vi smager Blue Raspberry. Skål. Den er god. Giver du den? Jeg giver den 8. Jeg giver den 9. Skal vi smage Ice Pop? Så skal vi smage. Giver du den? Jeg giver den 8 eller 9. Ja, jeg giver den 8,5. Så har vi smagt alle primes, og så husk gå ind på min kanal, så I kan se part 2. Og subscribe til Yabi og mig.